Poulsen. Og start nummer 16. 16A. Charlotte Brøndstrup gør sig klar. Foregående rytter Cecilie Bølsø Natter sluttede med 22 fejl i tiden 114,71. Det var banens vinder start nummer 16A, Charlotte Brøndstrup. Og i slusen er det start nummer 17, Rebecca Kogler, der skal holde sig klar. Foregående rytter Rikke Mille Felt Bylov og Frie sluttede med 0 fejl. Så 63,73, og det er en foreløbig 5. plads. Rise when I get